ikke særlig højt. Jeg ved det ikke. En historie om en dreng, der hedder Grøn. Så tidligt op om morgenen og går meget sent i seng. Og Grøn, han har godt set. Jeg puster røgen ind i den her igen. Max. Jeg puster røgen ned i den her igen. Hvad med det? Morgen, klokken var det 5, går Grøn alene ved. Venner, det er mørkt og koldt, men familien har gættet, som det går efter perler, for det meste uden held. Should have seen how relations get to do, feels way I do about you now.